Ja. Nu skal vi snakke om ballerinasko. Meget spændende. De er meget effektive. Man kan bruge dem overalt. Man kan bruge dem til kjoler, til lange bukser. Man kan bruge dem til alt slags tøj. Ja, man kan bruge dem som alt. Og ved du hvad, de er så nemme at pakke. De kan bøjes. De er simpelthen nemme at bøje. Og de kan få til alt slags. Du kan få dem i guld, i sølv, i strinet, plettet, 1000 forskellige farver. Det er simpelthen fantastisk. De er meget på mode, specielt her hos Monica og Nats Shop. Ja, alle de er meget inde. Meget inde. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal kalde de fascinerende, så jeg ikke kan beskrive dem. Så ja, jeg tror, vi forestiller lige 2 sekunder. Så tak for nu, og vi ses om 2 sekunder. Hej, så er vi tilbage. Ja, det var en lille kort pause. Ja, nu er jeg til at fortælle om, sådan som vi har designet skoene. Vi har taget en lille sløjfe på, og det har vi fået simpelthen på alle sko. Så forskellige, hvad for en farve sløjfe det er. Det kommer an på, altså nu har vi så valgt sort, fordi det er sorte prikker, og det passer bedst til. Men ikke også pænt, hvis det var nu, det går meget ind i den. Ja, indlysende. Den kan simpelthen få i alle størrelser. Fra størrelse 30 til størrelse 43. Så det er bare med at komme ud og købe den til sig. Fordi de er simpelthen så ind her hos Monica og Nats Shop. Så jeg synes, vi kan købe dem. De plettet, det er simpelthen det sejeste. Jeg synes, vi kan købe. Jeg skal ikke købe dem i guld eller i sølv. Og de sorte. Og de sorte. Så skal jeg købe. Skal jeg komme i gang? Kom til Monica og Nats Shop.